Klar til at se løs på serier uden at tømme pengepungen? Lad os dykke ned i nogle vilde tilbud. Er du træt af høje streamingpriser? Bare rolig. Danske mobilselskaber har styr på det. Oyster, CallMe og CBB tilbyder super gode tilbud, hvor du får streamingtjenester med i dit mobilabonnement. Oyster har et abonnement med fritale, 7 GB data og Viaplay for kun 179 kroner om måneden. Det er som om, du kun betaler 20 kroner for selve mobilabonnementet. Eller få TV2 Play med 65 GB data for 239 kroner om måneden. CallMe tilbyder Viaplay og Max gratis de første par måneder med deres abonnementer, som starter fra kun 99 kroner om måneden. Og for et endnu vildere tilbud, betal kun 49 kroner om måneden indtil juni 2025. Vil du hellere selv vælge dine tjenester? CBB har abonnementer, hvor du kan sammensætte dine egne pakker fra 249 kroner med introtilbud, der sætter prisen ned til 124 kroner de første 2 måneder. Spar penge nu og nyd masser af film og serier uden at betale en formue. God fornøjelse.